Jeg hedder Dorte, og jeg er din kalverådgiver. Jeg arbejder hver dag for at fremme fokuset på de her små kalve, som jo er jeres fremtid. Hvad enten du er mælkeproducent eller slagtekalvproducent og skal have din kalv godt i gang, fordi vi bare ved, at starten den sætter frøene til, at du får en fremtid, hvor din kalv den præsterer bedst muligt. En kalv fødes med 100% potentiale, og det er vores opgave at bevare det her potentiale. Hver gang en kalv har et knæk i form af at få noget diarré eller noget lungebetændelse eller andre former for sygdom, så mister den altså noget af det her fremtidige potentiale. Så vi skal simpelthen passe så godt på den her kalv, og vi skal investere. Der er rigtig mange ting, der spiller ind. Vi snakker rigtig meget om god råmælk og en god mælkefodringsperiode. Men noget, der er rigtig, rigtig vigtigt og måske lidt overset, det er det her mælkepulver. Mælkepulver findes i mange forskellige former, og det er lidt en jungle, fordi hvad er der i det her mælkepulver? Det er ikke særlig nemt at gennemskue, og derfor så har jeg valgt at arbejde med det her, og jeg har valgt at lave det her samarbejde med Vilofarm og Elite Calf, fordi jeg vil gerne sidde lidt på den anden side af bordet og være med til at tage nogle af de her beslutninger, der gør, at vi får et kvalitetsprodukt ud til landmanden. Og Elite Calf er et kvalitetsprodukt. Det indeholder 100% mælkeprotein, og det er noget af det, jeg går allermest op i, når vi snakker mælkeerstatninger til kalve. Igennem tiden har der været stor fokus på, at det skulle være en skummælksbaseret mælkeerstatning. Men det er i min bog ikke det vigtigste. Det er simpelthen det her, hvor proteinet kommer fra. Mange de kigger også stadig på niveauet af protein. Men det kan gøre lidt ligegyldigt, om der er 20, 21, 23% protein i, hvis vi ikke ved, hvor det her protein det kommer fra. Jeg vil rigtig gerne have, at det kommer fra mælkeprotein. Det gør Elite Calf number 1. Der er 100% mælkeprotein i. Derudover så er det vigtigt, at vi kigger på, hvor det her fedt det kommer fra. I konventionelle mælkeerstatninger kommer fedtet udelukkende fra planter. Vi vil rigtig gerne have, at det kommer fra 2/3 det kommer fra palme, og 1/3 kommer fra kokos. Så har vi den rette sammensætning af de her forskellige fedtsyrer, som kalven optager bedst muligt, nu når det ikke er fra mælkefedt. Noget af det, der er unikt ved Elite Calf-serien, det er, at det er produceret på frisk mælk. Så er det spraytøjet, og det vil sige, at vi har fedtet homogeniseret, og så er det indkapslet af laktose og protein. Det giver den bedste optagelse af fedtet. Jeg vil rigtig gerne have, at det er lavet på frisk mælk og ikke på de her downgradede råvarer eller mælk, der egentlig er blevet tørret og så er blevet frasorteret, fordi at det ikke lever op til kvaliteten, f.eks. til humanbrug. Elite Calf number 1 er det, vi kalder en sikker investering. Det er kvalitetsråvarer, det er 100% mælkeprotein, og det er garantien om, at du får det samme produkt leveret fra gang til gang.